Hej, mit navn er Anne, og i dag vil jeg fortælle dig alt, hvad du behøver at vide om keto extreme fat burner. Virker keto extreme fat burner virkelig? Har keto ekstreme fat burner bivirkninger? Hvor kan man købe keto extreme fat burner? Se med til slutningen, så du ikke taber penge. Den første ting at bemærke om keto extreme fat burner er, pas på det websted, du køber det fra. Mange mennesker bliver snydt ved at købe fra uofficielle sider. Keto extreme fat burner sælges ikke på apoteker eller i matas. Det originale produkt sælges kun på den officielle hjemmeside. Jeg efterlader linket til den officielle side i videobeskrivelsen. Keto extreme fat burner har ingen bivirkninger, fordi det er et produkt fremstillet af naturlige ingredienser. Besøg den officielle hjemmeside for mere information. Min erfaring med keto extreme fat burner begyndte i de første par uger. Jeg troede ærligt talt ikke, at det ville virke, men inden for den første måned kunne jeg bruge mit gamle tøj i en mindre størrelse. Desuden kommenterede mine venner, at jeg havde tabt mig meget. Jeg følte mig meget mere energisk, og min søvn blev endda bedre. Jeg synes, det er værd at prøve, da produktet kommer med en garanti. Fordeler ved keto extreme fat forbrænder. Letter keto extreme fat burner du skiller dig af med genstridigt fedt. Det vil naturligvis øge dit stofskifte. Får dig ind i ketose og holder dig der. Vidunderligt til at takle den værste større flab. Selv retter sig mod stedigt mavefedt også. Hjælper dig med at få den maksimale vægtreduktion. Giver dig kraft og motivation. Det var det, folkens. Jeg håber, I nød det. Husk, det originale produkt sælges kun på den officielle hjemmeside. For at hjælpe dig efterlader jeg linket til hjemmesiden i videobeskrivelsen.